Jeg hedder Trine, og jeg arbejder hos Københavns Erhvervsservice. Københavns Erhvervsservice arbejder blandt andet for at fremme servicen over for iværksættere og erhvervsdrivende i Københavns Kommune. I den forbindelse har vi en mentorordning med det formål at tilbyde en erhvervsmentor til internationale iværksættere, som har bosat sig i Danmark. Det eneste, det kræver for at blive erhvervsmentor, er, at man har en viden og en erfaring inden for det danske erhvervsliv, som man er interesseret i at dele med en international iværksætter. Jeg hedder Susie Skov Nørgaard og arbejder hos Foreningen Nydansker som mentorkonsulent. Ved at blive erhvervsmentor hos Foreningen Nydansker får man dels tilbudt et mentorkursus og nogle netværksarrangementer, hvor der er noget fagligt input og noget netværk med de andre mentorer i korpset, som består af ca. 200 mentorer i øjeblikket. Så får man noget support undervejs, får noget rådgivning som mentor. Grunden til, at jeg blev erhvervsmentor, var, at jeg hørte for det første, at det lød meget spændende, men jeg kunne også samtidig se, at den viden og erfaring, jeg har samlet op gennem årene, det så ud til, at den kunne nyttiggøres i den her sammenhæng. Og det må jeg sige, det har det fuldt ud levet op til. Det har været ekstremt spændende at møde så mange nye mennesker fra så forskellige kulturer. Så det var nogle rigtig gode grunde for mig til at gå ind i den her opgave som erhvervsmentor. Når man siger ja til at blive erhvervsmentor, siger man ja til at bruge cirka 2 timer om måneden på det. Det er ikke særlig tidskrævende, men med meget lidt tidsforbrug kan man gøre en rigtig stor forskel, får man sige. Og det er typisk det, mentorerne melder tilbage i starten, at de er overrasket over, hvor stor en forskel de faktisk kan gøre på meget kort tid. Jeg synes, det er synd, hvis andre ikke får den her glæde, så jeg kan kun opfordre til, at man melder sig og deltager i det.